Ja, det er en rigtig scorebil, hva'? Det skulle da se, hvor jeg kørte. Ja, hvor jeg kørte. Hold nu kæft. Nu bliver jeg betænkelig. Ja, det kan jeg godt. Det skal du også sige. Ja, han tilbød også mig en tur. Ej, det er det. Vi kan ikke tilbage til min far, kan vi køre det hurtigt? Hold nu kæft. Færgen, når han accelererer højt. Ja. Og det var ikke engang været op. Altså helt for højt. Vi kører den 3. Så skulle det her jul. Jeg har lige måtte sige undskyld heroppe. Nej, stop. Hold. Ej,